Hey, okay, hey, Christian Malik. Halløj, og velkommen til den her video. I dag der går det helt amok. Vi sidder et mega smukt sted. Hvor sidder vi, Malik? Det er en mark. Hvad er det, din far hedder? Nej, det ved du godt. Nej, det gider vi ikke om. Det er mærkeligt. Men Malik, det er jo ikke for sjovt, vi sidder herude midt i ingenting. Vi skal simpelthen lave Lavkage Challenge. Ja! Ja! Okay. Vi har i generationer lavet Pizza Challenge. Vi har lavet Smoothie Challenge. Og hvem er det, vi altid er med i de her udfordringer? Jeg ved ikke, om vi plejer Anton med, men Anton er blevet lidt fucked. Men det er ikke ham, jeg mener. Hvem er det, vi altid har med? Krill. Nej, hvad så, Malik? Hvad så, Krill? Hold nu kæft, mand. Så lav lige sports edition, Krill. Kom lige ind og lav. Jeg ved godt, den ikke er sport, men gør det lige. Så har vi Krill! Det er mirakel, det. Vi har lavkage med. Malik har en Tort. Malik. Nej, det må man ikke. Malik har en brun lavkagedej. Jeg har en lidt mere lyser. Pak den op. Og det er jo den gode lavkagedej. For helvede. Og det simpelthen går ud på, det er, vi har en æske her med forskellige tal. Så når vi trækker et tal, så har Mr. Krille en ingrediens, vi skal tage. Jeg er Mr. Krille. Er du klar, Malik? Vil du lugte Mr. Krille? Men det bliver sådan, jamen, det er mig, der er... så det bliver højt og flot. Præcis 27 minutter før det begynder at regne. Hvordan ved du det? Det er mig, der styrer det. Skal vi lave den frække og lige bytte en på? Fucking have midten, når du siger midten. Jeg skal have midten. Ej, giv. Gutter, jeg tror simpelthen bare, vi skal komme i gang. Jeg er ready! Albert starter. Vi åbner her. Finder et nummer. Nummerne står om bagved her, så... Nu styrer på nummerne. Se det, mit yndlingstal. Jeg er fucking ready. Hvad har du trukket? 9. Mr. Krill, vi er ready til nummer 9. Number 9. Du har vundet makrel, Albert. Ja, okay. Har du allerede spist lidt af den? Var det lige frokosten? Få en ske hver. Spoon killer. Prøv at give, hvor godt det bliver. Nu hopper du lige op til Mester Krille og danser. Are you ready? Det er du brænd eller? What? Gutter, hvad er det, I er gang med at lave i? Det er fucking makraldansen. Okay, og I danser med derude. This is the fucking mackerel dance. Er det mackerel dansen? Fordi det er en fisk, den svømmer i vand. Så det er sammen med krill. Nå, gutter tilbage. Ej, nej. Min tur. Kom, sig et nummer, Malik. 7. Okay. Hvad trækker du, Malik? I 8. Wiu. Jeg håber fandme, du har en syn til, Malik. Dæk mig nummer 8. Nummer 8 er... Himbe og marmelade. Fucking marmelade. Marmelade. Så er det marmelade. Når du køber de der billige produkter, så altså, det gider jeg ikke, det ved du også godt. Jeg æder ikke det her. Du skulle nødt til at æde kagen, når den er færdig. Du ikke æder den. Nu er du fucking ud over det hele, prøv. Det ved jeg ikke, om det gider. Jeg gider. Åh, Krill tager selfie! Mr. Krill selfie! Marmelade! Mens Malik simpelthen lige sidder og smører på, så er jeg klar til min. Træk dit nummer. Nummer 2. Hvorfor siger du nummer 2? Det er ikke fordi, det er nummer 2. Du trækker nummer 13. Ej, seriøst, hvad var det lige, du sagde der? Du trækker nummer 13. Jeg har trukket nummer 13, Krille. Han ved fucking alt. Han ved, hvem han er. Hvad lykke skal I snakke om? Ved, hvem han er. Han bliver ved med at sige det der, Mr. Krille. Han er sindssyg. Bare nakkeost. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect. Du har ost i nakken. Nej! Nummer 13. Ej, jeg behøver ikke til den ost, der har været i min nakke, vel? Så han byder den. Min have. Hvad har jeg fået, Krille? Hvad har jeg fået for en ingrediens? Du fik fucking ost. Fy for helvede. Hvad skal der med hjem? Bis det. Put det helt stykke i munden lige nu. 3, 2, 1. The floor slave. Du er på en pej! Malik! Hvad fuck laver du? Jeg kraftedeme ikke kaste os. Pisse ulækkert! Men nu er vi ude i marken. Vi er ude i marken, og vi har faktisk slet ikke sagt, hvor det er, vi er. Hemmelig location. Krille, må jeg afsløre, hvor vi er? Ja. Vi er ved fucking Mr. Krills house. Jeg elsker min mark. Elsker min mark! Er du klar, Malik? Pisse ulækkert, du gør det der. Malik, fordi han gjorde det, må du spank ham på benet med den her. Ej, lad nu være. Nej. Okay, vi går tilbage. Jeg har nemlig en prank klar. Så tror jeg nok lige, at det var min tur. Men det kan der altid være en ost. Det er sgu en hej. Og lugt den, lugt den. Ej, Krill. Træk det number. Nummer 3. Det er jo faktisk også et ulykkestal. Ej, det tror jeg ikke, det er. Jo. Krille, det er et godt nummer, er det ikke det? Jeg har lige stjålet Alberts kamera. Krille. Ja. Hvis jeg giver dig dem der og siger, hvad kan du så gøre for mig? Du kan få lidt mindre klam ting. Så jeg får de ikke ulækre. Jeg kan høre, om du kan lide banan. Ja, det kan jeg fandme godt. Stod den der på nummer 3? Krill? Ja. Det er sgu da 1, 2, 3, nej, 2 det jeg der. Han har sagt, det ikke er... Han har blandet numrene. Det der, det har Krill gjort før. Det er en mand, der ved, hvad han laver. Det er lidt mindre end lige. Krill, det er fint nu. Så er det næste nummer, Albert. Næste nummer. Men Krill, er det ikke noget med, at du har været danser? For Justin danser. Bieber. Seriøst? Rihanna, fucking alle. Thank you.
Next number. Og kunne høre, jeg kunne lave magi, så kom der lyd. Ja. Næste nummer er 11. Ja, min den er fucking lækker, indtil videre. Pille prøv at kigge på din i forhold til min. Ja, den er for sindssyg. Du ved godt, til sidst skal vi spise den. Det er derfor, jeg er glad. Ej, hold nu fucking kæft. Hvad er det der? Men det er tun. Det lugter jo kraftigt med sådan en kattemad, der har stået i kælderen i 12 år, det der. Sådan der, det er godt krælle. Du skal smage på vandet. Ja, prøv lige at drikke lidt af den. Skal jeg? Ja, du skal. Gør man lige. Jeg synes, hver gang vi fucking laver de her challenge, så er det altid enten mig, der får det klamme. Og Krill, jeg ved ikke, om det har noget med dig at gøre, men jeg synes altid, jeg får lorten. Prøv, min den er også rimelig ulækker. Ja, den er sgu da ikke. Jo, prøv at se, jeg skal blande chokoladebund med sådan en vaniljebund. Det er sgu, altså, det er jo ikke normalt. Ja, okay. Prøv du bare skeen til det der. Jeg trækker næste nummer. Jeg trækker nummer 14. Nummer 14, Krille. Nummer 14. Nummer 14. Nummer 14 er makroner. Ej, men jeg går da fucking amok. Jamen, det er da helt sindssygt, det der. Kan jeg ikke lige få en i hver? Nej, en? Nej, så har jeg det mindste noget lavkage. Skal man knuse den? Giver man dem lige sprinkles-effekt. Du bruger håndkraft til at mase dine makroner. Hvis du skal ud og købe håndmaste makroner, 9.000. Ja. Ik? Så tror jeg lige, det er din tur. Godt. Hvad rimer? Hvad sker der? Ikke noget. Hvorfor sagde I lige ikke noget på samme tid? Ikke noget. Der sker ikke noget. Okay, jeg skal til hvad rimer på hvad rimer på nem? Det ved jeg ikke. 8. Hvad rimer på nem? 5. Da-da-da! Fucking god i skolen. Var du god i skolen? Nej. Okay, jamen nummer 5, der skal på hjælp. Hvordan skal du på hjælp? Ja, jeg har min søn ude i skuret. Hvad? Du har hvad? Hvad? Krille, hvad fanden er det, du snakker om? Kom nu, Albert. Albert, du pisser fucking på. Albert, kom her. Ja, så kom her. Det er Ronja. Hvad? Det står her på døren. Hvem hedder din søn Ronja? Ronja! Ronja! Hvad laver I? Nej, det er Ronja. Gjemte mig. Jeg skulle spise det derovre, fordi I så mig eller et eller andet. Rask, hvad fuck laver du? Rask, hvor lang tid har du siddet inde i det skur der? Vi har været her i sådan 3 timer nu. Kom klokken 1. Hvad er klokken nu? Ja, den er 8. Rask, hvad har han gjort vinder, Rask? Jeg ved det ikke. De låste mig inden, og nu er de lige åbnet. Hvor lang tid har jeg været her? Kom nu væk. Kom. Altså, hvad fanden er det for noget, mand? Ronja. For det er, du har låst Rask ind i et skur i 6 timer. Det er min søn, det er Ronja. Det er fandme ikke sjovt. Jamen, kald på lidt mere. Hyvor Sensen, blev du sagt. Ronja, 10-20 er her. Hvad sker? Jeg er ikke trukket endnu. Fucking trukket endnu. Nej! Men det er jo lækkert. Det er sgu da ikke fucking lækkert, det her, mand. Har du lyst til at spise den her, Ronja? Bro, jeg har været i skur i 6 timer. Jeg er pisse sulten. Ronja, du kan godt gå igen. Så synes vi lige, det var min tur. Ind i skuret, Ronja. Okay, nummer 10. Jeg trak nummer 10. Og det er fucking sprinkles. Åh, hvad den er god, den her. Hvad sker der? Fucking Wes. Fucking Wes. Okay, Krill, så trækker jeg lige. Nummer 4. Tag en tomat. Er du sikker? Ja. Tomat også? Ja, jeg skrider nu. Send mig en emoji, når I er færdige, ikke? Hvad? Ses. Krill, du... Vi ses. Krill, du kan ikke smutte. Nej, Krill, Jesus, vi skal rydde alt det her op. Skal jeg ikke stå og lave værmøller? Krill, vi skal rydde alt det her op. Ses, dreng. Du skal ikke stå og lave værmøller. Jamen, hvad så nu? Jeg skal lige skære min tomat ud. Mens han gik, har han bare proppet æblet ned i min. Jamen, helt seriøst. For fanden bliver han ved med at være med. Krille, han er fuldstændig sindssyg. Det er du sgu da også, mand! Ringball. Perfekt! Du må godt få den her lige. Ja. Nu er vi simpelthen nået til vejs ende. Hold nu kæft, mand! Jeg tror, det sidste gang, jeg laver sådan en her. Hvad laver du? Fikser din lavkage. Det ender fucking altid med, at I skal have en syg lavkage. Jeg får lortet lavkagen. Så der er bare nogen her i livet, der bare er dygtigere til at lave lavkager. Fucking delicious! Malik, du ved, hvad det er tid til nu? Var det dig eller mig? Det var ikke mig. Det er mig? Det er Krille? Hvad skriver Krille? Hey gutter og syge lavkager, I skal lige swipe dem, ligesom jeg gør på Tinder. Hvad? Hilsen Mr. Krill. Malik skal have Alberts lavkage, og Albert skal have Mel... nej, det skal jo. Jo! Det står fucking... Du ved, hvis Krille siger det, så skal det ske. Vi skal swipe. Fuck, hvor sygt. Krille, fucking, vi havde en aftale. Lad os snakke. Hvad mener du? Ikke noget. Vi skal swipe. Oh. Nu står vi simpelthen ude på marken. Se marken. La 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 la. Lavkagerne. Det blæser en lille smule herude, så jeg smider hatten. Lad os gøre det. Hvad nu, hvis du starter med at smage min? Jo, så swiper vi. Skal jeg lige komme tæt på, så jeg kan vi skal lige se det færdige resultat. Vips! Malik! Det er fint nok. Har jeg spist vipsen? Nej. Okay, du er sikker? Ja. Og nu er det simpelthen Maliks tur til at spise lavkagen. I kan se, hvor god den er blevet her. Den ser faktisk god ud. Den er luksus. Den er utæt, den der. Kom nu, mand. Vipsen! Vipsen! Altså, han prøver at blive ved med at undgå os. Fuck dig, Krille. Jeg smadrer dig næste gang, jeg ser dig. Kom nu for helvede. Okay, så kører vi. Du smager den. Hvad fuck laver du, mand? Jeg gør ikke det der. Fuck dig, Krille. Fuck jer alle sammen. Det her. Har jeg noget i hovedet? Det var i hvert fald noget ad der. Ja, ad. Fuck, det var dumt, det der.
Kom her, Victor. Okay, vi har faktisk glemt at sige, at Victor er her også. Bare midlertidigt. Det var ærgerligt, du ikke nåede at smage noget. Nej, jeg klæder sgu ikke. Ej, den er så faktisk okay. Frisbee. Bare frisbee? Ja, bare. Ej, hvad laver du? Øj, det ramte kamera, bro. Det var simpelthen vores lavkage-challenge herfra. Lækre fingre. Jeg får det dårligt at være her. Farvel. Det var simpelthen vores lavkage-challenge herfra. Det var insane. Det var helt vildt sindssygt. Husk at smide et ordentligt stort like, hvis I vil have flere challenges. Så husk at tjekke de gamle pizza-challenge, smoothie-challenge. Jeg ved godt, at Anton ikke var med, men Anton han er blevet en smule fucked i hovedet, så han er ikke klar til alle de her videoer. Han vil hellere bare sidde derhjemme og døbe og lave gangster music. That's Anton's life. Men tak fordi I så med igen. Kan vi ramme 10.000 likes, så laver vi en til ny, hvor det måske bliver noget endnu mere crazy. Vi ses. Jeg skal lige finde Malik. Nej, han er her ikke. Vi ses, hej.